Hej, jeg hedder Aske. Jeg bor i Genève. Jeg læser ved The Graduate Institute, som er et lille universitet, der specialiserer sig i internationale relationer og udviklingsstudier. Der er 800 studerende her på universitetet fra omkring 100 forskellige lande. Så det giver selvfølgelig en fantastisk forskellighed i klasseværelset. Og professorerne er rigtig gode. Det er nogle af de ledende forskere inden for deres område. Så man bliver virkelig udfordret akademisk. Men jeg synes, det er rigtig spændende, selvom det nogle gange føles som om man drukner i lektier og forventninger. Genève er på størrelse med Aarhus, men er en af de byer i verden med flest hovedkontorer for internationale organisationer. Og det kan man let til fordel af som studerende. Så når jeg ikke læser her, så arbejder jeg deltid lige over på den anden side igen. Her ved FN's flygtningehøjkommissariat. Som studerende har jeg også lov til at forske ved FN's arkiver, der ligger lige heromme bagved, eller at deltage ved nogle af de regelmæssige taler ved Røde Korsets internationale hovedsæde, der ligger lige op ad vejen. Naturen var helt klart også en af grundene til, at jeg gerne ville til Genève, der er omringet af bjerge. Det berømte skisportssted Chamonix ligger en times kørsel herfra, og Jurabjergene i Frankrig ligger lige derovre bag mig. Så det er meget let i ferierne eller i tomme weekender at tage med nogle venner op i bjergene og nyde naturen eller stå på ski. Jeg endte i Schweiz, fordi jeg vidste, at jeg havde lyst til at studere udviklingsstudier. I Danmark der tilbydes det på RUC. Jeg så lidt på fagplanen og kunne se, at de fag, der virkelig interesserede mig, der var jeg bekendt med det meste af materialet allerede. Jeg havde lyst til at få mest muligt ud af min kandidatuddannelse, og havde lyst til at prøve noget nyt og forhåbentligvis blive udfordret. Så jeg begyndte at se, hvad der var af muligheder i udlandet, og faldt over det her program, som så helt perfekt ud. Og jeg har ikke fortrudt det et sekund. Genève er utrolig relevant for mine studier, fordi jeg kommer tættere på både forskere og institutioner inden for udvikling, end jeg ville være, hvis jeg f.eks. havde studeret i Roskilde. Det utrolige internationale miljø her på universitetet giver en global horisont, samtidig med at jeg studerer både engelsk og fransk. Jeg tror, jeg lærer meget mere ved at læse her, end hvis jeg var blevet i Danmark. Ikke kun akademisk, men også kulturelt og sprogligt. Og derfor er mit udlandsstudie så meget mere for mig end bare et nyt sted.